man har for meget kortisol i sit system konstant, jamen så vil det jo typisk være, at man bliver tiltrukket af noget, der skal gå stærkt. Sukker og fedt og andre ting, som er hurtigt, når vi snakker overlevelse egentlig. Ikke? Det er også derfor, vi ser på tankstationerne, at det man støder på først, det er kæmpe bunker af chokolade, dynger af chokolade i forskellige udgaver. Og så er det cola og lignende. Og det er ligesom det, man møder der. Og det er noget skidt. Det er det bare. Nogle mennesker er altså kronisk stresset, eller har været gået ned med stress, eller ligger lige på grænsen til det, og det man kalder for binyretrætte. Det er kroppens kollaps, kan man sige, når kroppens hormonproducerende kirtler, de kirtler i kroppen, som producerer stresshormoner, bare ikke kan følge med længere til vores øget efterspørgsel efter stresshormoner til at holde os i gang i løbet af dagen. Så kan kroppen ikke følge med, og så er det, man typisk føler sig træt hele tiden, og det kan give en masse diffuse symptomer. Men træthed og uoplagthed er bestemt en af hovedsymptomerne. Besvær med at vågne om morgenen. Man regner med, at op mod 90% af den vestlige befolkning faktisk lider af binyretræthed i en eller anden grad. Og det er selvfølgelig vigtigt at gå ind og se på og få behandlet binyretrætheden først, fordi ellers så kæmper man igen mod naturen og alle odds. Og der er ikke nogen, der kan tabe sig, hvis man går over i underskud og er træt. Så få undersøgt, hvad der er for nogle ubalancer i kroppen. Sov en hel masse, sådan at du har overskud. Man kan tage adaptogene urter, der påvirker kroppens hormonproducerende kirtler, binyrerne, til at regulere deres kortisolproduktion, sådan så man vil føle mere overskud lige så langsomt. Men gå ind og få reguleret kroppen, sådan at man generelt bare får mere energi og overskud til at kunne drage omsorg for sig selv. Vi tror, vi er udødelige først og fremmest, ikke? Og vi kan klare langt mere, end vi dybest set kan. Ikke? Og når vi kommer ud over grænsen af, hvad vi kan klare, jamen, så kører vi jo på adrenalinen via stressen, som gør, at vi danner en masse kortisol. Ikke? Og der er faktisk også en aminosyre, som carnitinen, som går ind og højner simpelthen kortisolniveauet, altså så man det balancerer det, så det stabiliseres i kroppen. Og det, der også sker, når kroppen bliver stresset, når adrenalinproduktionen den går i gang, så går der samtidig en kortisolproces i gang. Og man ved omkring gigt og eksemer og sådan nogle ting, at der er en vældig involvering fra binyrernes side af omkring kortisol. Men det ved man rent faktisk også om fedtceller i dag. At fedtcellerne de kan faktisk reagere sådan lidt ligesom gigtceller reagerer. Det vil sige, at på cellernes overflade, der sidder der nogle receptorer, nogle komponenter, som reagerer rigtig meget på den stress, man udsætter sig for. Så er vi jo også en meget stresset nation egentlig. Der er stress mange steder, og i hvert fald stor travlhed. Så det at finde ud af, hvor går grænsen hen, ikke? Det er jo sådan det helt store mantra næsten, det er, jeg har travlt, jeg har travlt, jeg har travlt. Alle har så vanvittigt travlt, ikke? Så det er også noget, hvor der kommer mere og mere pres på i forhold til de ting, der sker, og den informationsmængde, vi får, og vi skal forholde os til fantastisk mange ting, ikke? Eller utrolig mange ting, og det er belastende, så man skal virkelig vælge. Det er meget vigtigt, at man vælger, så man ikke kører med på den bølge med, at det skal bare gå hurtigt, eller man begynder at tro på, jamen vi kan ikke selv lave vores mad, vi er nødt til at få andre til at lave den, så vi er nødt til at købe den i et eller andet supermarked. Ikke? Det ser vi jo i England for eksempel, der er det jo supermarkeder, hvor du kan købe alt i færdigretter. Ikke? Og den færdigretkultur, den er også farlig efter min mening. Så hvis vi ligesom bilder os selv ind og får, at samfundet bilder os ind, jamen vi har ikke tid til at lave mad i virkeligheden, så er det jo det, vi pludselig tror på måske, og det er også en farlig tendens. Så vi har masser af tid, hvis vi prioriterer det ordentligt. Men det handler om prioritering af, at vi gør det. Hvis man ikke har noget overskud til at gå i gang med at tabe, så hvilket man jo typisk ikke har, der er jo en årsag til, at man har taget på. Det er jo netop typisk, at man er for træt, man er for uoplagt, man har for meget at se til. Så er det at sove. Det allerførste, man skal gøre, det er at få reguleret sit søvnbehov. Sov i et helt mørkt rum med stillhed. Selvfølgelig, hvis man har små børn, så skal man kunne høre det også om natten. Man gør så meget ud af søvnbehovet som overhovedet muligt. Det er nærmest det mest essentielle. Ellers er det at kæmpe mod naturen, hvis du går træt hele tiden.